Her ser du Skovbrynet Skolebiblioteks blog. Den er beregnet til lærere, som gerne vil modtage de nyheder, der kommer ude fra verden, og som alle sammen henvender sig til forskellige klasser, forskellige fag, forskellige lærertyper. Derudover så ligger der herude i højre side en masse links, som er beregnet herude, og længere nedad ligger der flere links, som passer til de forskellige trin og alt, hvad man skal bruge for at finde gode materialer til sin undervisning og planlægning af sit arbejde. Det, som jeg vil fortælle om her lige nu, det er, at du ved at gøre en ganske simpel lille øvelse, kan få den her blogs nyheder tilsendt til dig en gang om ugen på din iPhone eller din iPad eller i din mail. Sådan så, at du, og du kan lade være med at kigge på det, du kan kigge på det, hvis du har lyst. Så kan du få det tilsendt ved at gå herned i det her felt på bloggen og indtaste din e-mailadresse, som du bruger allermest. Når du har indtastet din e-mailadresse her, så skal du trykke på Submit der, og så kommer der det her billede frem. Her indtaster du sørme din e-mailadresse en gang til. Du ser på det her mærkelige ord her. Det skriver du hernede. Til sidst trykker du Complete, og nu vil du fremover modtage det her nyhedsbrev en gang om ugen, sorteret fra biblioteket, så der ikke er for meget overflødigt. Det er ikke spam. Du kan altid fremmelde dig nyhedsbrevet på din iPhone eller din iPad. Tak for nu.